Vi ved, at det kan være en udfordring at etablere et vellykket program for træning i genoplivning. Den første udfordring er at sikre en høj kvalitet. Den største del af sundhedspersonalet har ikke mulighed for at udføre hjertelungeredning som en normal del af deres kliniske praksis. Faktisk udfører mange sjældent hjertelungeredning ud over deres årlige eller halvårlige kursus. Forskning viser, at færdigheder i hjertemassage og ventilationer forringes over tid, hvis man ikke bruger dem. Faktisk efter så lidt som 3 måneder efter træning. Dermed falder den samlede kvalitet af den udførte genoplivning. En anden udfordring er compliance. Hvordan kan sundhedssystemet sikre, at kvaliteten af hjerte-lungeredning er i overensstemmelse med gældende guidelines? I øjeblikket bruger travlt sundhedspersonale utallige timer på at indsamle og dokumentere deltagelse på kurser i genoplivning for at kunne rapportere dette eksternt og internt. Der er også en betydelig omkostning ved træning i genoplivning i form af personaleressourcer. Træning af personalet har ikke blot direkte omkostninger i form af personale, der må forlade deres kliniske arbejde for at træne, og aflønning af instruktører. Der er også indirekte omkostninger, såsom tabte kliniske timer, som kan resultere i mindre tid til pleje og behandling af patienter. Programmet for bedre HLR-kvalitet, RQI, er designet til at imødegå disse udfordringer. RQI giver sundhedspersonale mulighed for hyppigere træning af kortere varighed. Denne fremgangsmåde har vist sig at være effektiv, når det gælder om at fastholde færdigheder i hjerte-lungeredning. Faktisk har Texas Health Presbyterian Hospital i USA rapporteret en stigning på 21% i overlevelsesraten for hjertestop, målt før og efter implementering af RQI. Med RQI får man feedback på præstationen, så man ikke kun bevarer sine kompetencer i hjerte-lungeredning, men også forbedrer dem. Med RQI kan både kursisten og underviserne se kompetenceniveauet og identificere de områder, der skal forbedres. Med RQI Analytics får man også en rapportering, der indeholder mange data, som har stor værdi i forbindelse med kvalitetsforbedring og rapportering til ledelsen. Med RQI Analytics ved man altid, at man har de nødvendige oplysninger ved hånden, når man har brug for dem. En anden fordel er omkostningsbesparelser, både direkte og indirekte omkostninger. Sundhedspersonale kan træne på kun 10 minutter på arbejdspladsen på de tidspunkter, der passer dem bedst. Forestil jer, at I fik trænet 1000 medarbejdere i basal genoplivning om året i 3,5 time hver. Ved at implementere RQI-programmet kan I reducere træningen med mindst 1 time per person. Det er en reduktion på 1000 timer om året. Det betyder 1000 timer mere til patientpleje. RQI tilbyder forbedret genoplivningskvalitet, systematisk og datarig rapportering til at sikre compliance, samlede omkostningsbesparelser. Det vigtigste er, at sundhedspersonalet ikke bare bliver bedre uddannet, de får også mere tid til det, der betyder mest, at redde liv.